Stacy. Er der en, der hedder Putti? Eller hvad siger du? Putti, Putti, Putti. Prøv at høre, Sofia, nu går vi hen i kubitten, så kan det være, vi kommer i landet. Hvad er det, det er den der? Åh, jeg kan det. Den der. Så har vi næsten lige fokus på de tre bukkebruser, så vi har lavet tag. Okay, vi har også lidt skæg her. Okay, nu laver den der lort. Det er klart. Hvor er den der? Du kigger på den, jeg kigger på den. Hvor er den lort? Nå. Men det gør nok. Det er dejligt, at der er nogen, der vil klø en på halsen. Det er bare rart. Da, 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 da. Kan du godt se, vi har sådan noget skæg. Den ged, der står der, den har sådan lidt langt skæg under hagen. Det kan jeg så også noget. Ja.
Raining. Oh no. Camilo. Oh. Yeah. Oh, sky.